begyndte at lave foredrag, fordi Christoffer han bad mig om det. Og det var på den måde, at inden han nåede midten af 1. klasse, der var han faktisk blevet smidt ud af skolen på grund af dårlig opdragelse. Jeg vil bare prøve at sige, at man kan sagtens være autist uden at være dybt mærkelig. Så forsøger jeg sådan pædagogisk at forklare ham, jamen Christoffer, du bliver nødt til at gå i skole. Du skal jo lære at læse og regne, og en dag så får du en kone og nogle børn, og så skal du have et arbejde. Så hen i skolen, der kan du lære mange ting, som du får brug for. Men der er ikke noget at gøre. Han vil ikke gå i skole. Lærerne, de klagede konstant over, at han havde et meget, meget grimt sprog. Altså, de sagde, at han overhovedet ikke respekterede dem. Og i frikvartererne, der var han også oppe og slås med nogen næsten hver eneste frikvarter. Jeg ville gerne gøre, som læreren sagde, men problemet var bare, at jeg misforstod det lidt. Og det havde jeg meget svært ved, for jeg vidste godt, i det øjeblik, jeg begyndte at tvinge ham til at gå i skole, så vidste jeg jo godt, at når han så stak af fra dem, så var det jo ikke mig, han ville komme hjem til. Og det var det heller ikke. Så begyndte han at argumentere. Så første gang Christoffer, han tommede den og var oppe og køre med en bil. Der var han faktisk kun 6 år. Jeg havde sådan en meget konkret tænkning. For eksempel en dag, så skulle vi lave børnefødselsdag. Og så sagde jeg havde jo haft rigtig travlt med at gøre rent og bage og hænge balloner op i loftet og alt sådan noget. Så sagde jeg, at jeg havde ligget vandret i luften hele dagen. Og så kiggede han sådan på mig. Hvad har du? Det han forstod, det var simpelthen, at jeg havde ligget oppe i luften vandret. Og om natten der blev Christoffer rigtig psykotisk for første gang. Der er han blev rigtig sindssyg af alle de fastholdelser. Hvis et menneske hver dag gennem længere tid bliver udsat for krav, som man ikke kan opfylde, så bliver man psykotisk. Det blev jeg da også, og selvfølgelig gjorde jeg det. Og det var da dybt urimeligt. Så desværre, så er det eneste, der er tilbage for ham nu, det er behandlingshjælp. Her har du dine bamser, du skal jo have det hele med. Så håber jeg, du sover godt, når du er det nye sted. Så venter mig, se på mig som en løve, går du rundt. Jeg ved det godt, jeg ved det godt, jeg mærker det gør ondt. Men jeg tror, der er nogle børn, der er anbragt for længe, så længere tid, end det havde været nødvendigt. Jeg er autist. Det er der jo fordele og ulemper ved. Jeg har nogle talenter, som andre ikke har i samme grad. Jeg kan sætte mig ned og improvisere på et klaver i flere timer, hvis det er det, jeg vil. Jeg kan lære at spille en melodi meget hurtigt, bare at høre den i radioen. Det er meget fedt at kunne. Så synes jeg også, at det er sjovt at have sådan nogle særinteresser. Jeg synes ikke, det er et problem, og jeg er egentlig rimelig ligeglad med, hvad andre folk tænker. Jeg synes, det er skørt, at jeg ved så meget med et bestemt emne. Det generer mig ikke. Jeg kan godt lide at være klog. Jeg kan godt lide at modtage indlæring, hvis man kan sige det på den måde. Jeg elsker at lære. Så jeg vil ikke bytte med nogen. Jeg er meget godt tilfreds.